Selve projektet Unge Stemmer. Jamen, nu har jeg jo selv i byrådet været med til at sige, at jeg synes, det skal fortsætte, fordi jeg synes, det er en god idé. Jeg har været med til de fleste af de seancer, der har været. Det synes jeg er en god måde at få en dialog mellem os, som sidder og beslutter, og så nogle af de der aktive, initiale unge mennesker, vi har. Så det synes jeg. Jeg vil sige, jeg synes, jeg kan se en proces i forhold til nu må vi ikke nævne det, men unge kultur. Altså, der er en vis ihærdighed. Jeg synes, at nu var jeg ude her for ikke så lang tid siden at give børne- og ungdomskulturprisen til nogle af de her folk, som har været med i det her projekt. Og det viser, at der er en god energi. Og der er det vigtigt for os på en eller anden måde, at rammerne stadigvæk er i orden. Altså, vi får lyst til at arbejde videre og beholder noget af det der ildsjæl, der er. Det er ikke det samme, som vi formentlig kan opfylde alle de ønsker, der er, hvis vi skal strække os langt på en eller anden måde og se ad. Kan vi ikke gøre noget, som giver mening både for os og for jer som unge? Nu har vi jo ikke været her så lang tid, jo. Nej. Men det er en fed alternativ måde at gøre det på, synes jeg. Der får du ligesom noget konkret, og du er ligesom tvunget på en fed måde til at arbejde sammen. Og så kan man bagefter tænke, ej, okay, vi fik lavet en rigtig fed menu sammen, eller rigtig lortet. Men så har du ligesom den historie sammen. Hej, nu ved jeg ikke, hvad vi skal lave til forhold. Det har været rigtig sjovt at være i køkkenet i stedet for i biografen. Der er lidt mere sådan aktivt og snakker mere om alt muligt andet end bare ungdomskultur og hvad der nu ellers bliver snakket om. Ja, så det var rigtig sjovt.